på Friends-dage i Legoland. Lego Friends-pigerne glæder sig til at hilse på dig og har lagt an til et bragende fest. Besøg i vinterområdet og oplev livet som popstjerne og deltag i de mange aktiviteter og konkurrencer. Oplev også rigtige popstjerner på scenen, når Bara, Tanas og Sofia fra X-Factor 2015... Det var nemlig Legoland, der havde fødselsdag i dag. Så skulle vi ikke lige synge en fødselsdagssang for Legoland? Er I med på den, piger? Hvad med jer? Vil I lige være med til at synge fødselsdagssang for Legoland? Ja! Og skal vi tage den, hvor skal vi råbe på mig? Er det med en god morgensang? Ja. Er I klar alle sammen? Ja, så siger vi... Legoland har fødselsdag, og det har den jo, og det er i dag. Legoland har fødselsdag, og det har den jo i dag. Og hører du her, hvordan vi alle råbe vil? Og hører du her, hvordan vi råbe vil? Hurra, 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 hurra. Var I bare gode? Altså, så kan vi godt lige lægge flagene lidt her i træer. Det kan også være, at der er nogen af jer, der står og tænker, hey, jeg kender godt de her fem Lego Friends piger, men jeg ved ikke helt, hvem hende her hun er. Og så kan jeg altså fortælle, at det er mig, der hedder Livi. Og jeg er faktisk popstjerne, og jeg var på turné rundt i hele verden med min CD. Og så skulle jeg altså spille i Heart Lake City Arena. Og så mødte jeg altså de her fem veninder, og vi har altså bare været de bedste venner lige siden. Og så var de altså så søde at spørge mig, om jeg ikke ville med i Legoland her i dag, når vi skulle holde Lego Friends Event. Og det ville jeg selvfølgelig helt vildt gerne. Og det vi har lavet i dag, det er altså en hel dag, hvor vi er fyldt med popstjerneaktiviteter. Vi skal nemlig alle sammen være popstjerner for en dag herude. Er det noget, I kunne tænke jer at være med til? Ja! Det er jeg nemlig rigtig glad for at høre. Det første, jeg synes, I skal gøre i jeres nye liv som popstjerne, det er, at I skal gå over på vores managerkontor. Herovre på managerkontoret, der kan man nemlig få sit VIP-kort. Den får man i sådan en keyhanger, man kan hoppe rundt om halsen, så får man VIP-kortet til at hænge. Og så er det ligesom, man kan komme rigtig i gang med at være en rigtig popstjerne. Og når man er over på managerkontoret, så skal man altså også lige huske at få skrevet sig på gæstelisten. Fordi når man gør det, så er man nemlig med i konkurrencen om at vinde nogle ret seje Lego Friends præmier. Er det ikke rigtigt? Jo. Ja, så det er altså bare nogle af de ting, der kan gøre, man kan lave i dag. Men der er også andre ting, er der ikke det? Jo. Faktisk så kunne man få taget billeder lige foran Vivis limousine, og det er altså lige derovre. Så der kan man altså få taget billeder af alle paparazzierne som en rigtig popstar. Og senere så kan man altså være med til et afterparty, og der er der altså lækre cupcakes.
cupcakes, som jeg tror, Andrea har været med til at lave. Ja, og de smager mega godt. Hvad kunne man ellers lave? Man kunne faktisk nu fortælle Mia jo lige om det her afterparty, som man kunne komme til. Og så man var rigtig klar til at tage til afterparty, så kunne man lige gå herover i make-up. Og så kunne man få sat håret og måske også få en lille glimmer-tatovering, så man bare var rigtig klar. Hvor lyder det sejt. Ellers så kunne man gå over i garderoben, og så kunne man altså prøve noget af det nyeste tøj derovre. Og så kunne man lige få taget et billede. Og var det ikke noget med, Vivi, så var man også med i en konkurrence der. Det var man nemlig. Så kunne man nemlig vinde det tøj, man havde fået taget billede i. Og så kunne man jo også få autografer i dag af os eller nogle af de andre, der skal op på scenen. Og så kunne I gå over i fanshoppen og få lavet et autografkort, hvor vi kan skrive på. Og så skal I høre det sejste, man kan lave. For hvis nogen af jer kender mig, så ved I jo, at jeg godt kan lide at bygge. Er der nogen af jer, der også kan lide at bygge med Lego? Ja, simpelthen. Fordi så skal I næsten lige tage et smut over i øvelokalet, fordi der har vi en masse Lego, som I kan få lov til at bygge med. Og der kan I altså også være med i nogle konkurrencer. Og så hen i backstage-lokalet, der kan I få lov til at møde dem, nogle af dem, som har været med til at designe Lego Friends og snakke med dem. Så skal I næsten lige tage et smut forbi her der også. Men ved I, hvad der er det allersejeste, man kan i dag? Vi har nemlig sørget for et ægte Lego Friends dansestudie. Så kan man øve alle Lego Friends dansene, og så kan man måske komme herop til scenen lidt senere og danse sammen med os. Vi har nemlig øvet os rigtig meget på en helt ny Lego Friends dans, og vi har bare givet os rigtig meget til at vise jer den i dag. Ja, ej, hvor lyder det altså bare som om, man kunne lave mange spændende ting. Men der var altså som sagt også nogle konkurrencer, man skulle huske at være med til. Der var jo blandt andet den der på gæstelisten. Men der var også konkurrencer. For eksempel så har I fået et program. Og hvis I åbner programmet, så er der altså en konkurrence derinde, hvor man skal gætte, hvad det er, jeg hedder. Og her kan man altså også vinde nogle rigtig seje Lego Friends-æsker. Og så er der altså også, der har en konkurrence mere. En tegnekonkurrence, hvor man skulle designe sin helt egen Lego Friends-pige. Det er rigtigt. Og hvad var det nu, man kunne vinde der? Det var også seje Lego Friends-æsker, man kunne vinde, hvis man var dygtig til at tegne. Ja. Yeah. Og når man nu havde fået sit VIP-kort over i managerkontoret, så var det altså sådan, at hver gang man var ude og prøve nogle af tingene herude, eller ind og kigge i nogle af teltene, så kunne man få et stempel på det. Og når man havde samlet 3 stempler, så måtte man altså få et helt specielt eksklusivt Lego Friends Event Badge, som altså var helt specielt, og som man kun kunne få i dag. Så snart I har fået 3 klip, så husk at komme over i managerkontoret og få jeres badge i går. Ja. Men jeg var altså ikke den eneste popstjerne, der kom i dag. Vi fik faktisk også besøg af 3 fra X-Factor. Det var nemlig Bara og Thales og Sofia, der kom og sang. Og de kom altså hele 2 gange herop på scenen og sætter gang i noget god musik og rigtig fest. Og vi skal selvfølgelig også se nogle rigtig gode dansere. Det tænker jeg, det har du nok glædet dig til, Andrea. Det var nemlig de dygtige stjernedansere, der kom lige her på scenen, og de kom også 2 gange. Og laver den fedeste danseopvisning for jer, så vi har så meget, der sker i dag her. Så hvis man nu tænker, hvornår er det nu, det sker alt det her, så kan man altså kigge både i programmet, så man kan få udviklet herude, men der hænger også plakater rundt omkring, hvor man kan se tiderne på alle de her seje ting, man kan lave herude. Så egentlig så er der jo ikke så meget andet, end at vi skal til i gang med vores Lego Friends-dag herude. Det er nemlig rigtigt. Men det er bare sådan mit motto, det er, at venner og musik, det er alt, hvad man behøver. Ja. Og venner har jeg jo her. Men jeg synes lidt, at jeg mangler noget musik. Er det ikke rigtigt for at skyde sådan en popstjerne dag i gang? Er det så ikke rigtigt, så kunne vi godt lige bruge noget god musik. Hvad siger I? Kunne vi bruge noget musik? Ja! Hvad med, at vi måske spillede den nye sang, du snakkede om? Det var en rigtig god idé. Er I med på at danse lidt og få varmen? Ja! Ja! Ved I hvad? Skulle vi så ikke lige tage dansen, piger? Er I klar på det? Ja, det er klart. Så skal vi se. Så ser vi bare lige, om vi kan få noget musik. Og så kigger I bare her oppe ude på skærmen, hvis I skal se, hvordan vi danser.
Filmforskningsstudiet. Og ellers så synes jeg egentlig bare, at vi skulle tage og få skudt den her lille